Bjelle jingle, bjelle jingle tang. Preben går sin aflevering, det er noget slam. Det er den 0. december i Digos kantine. Preben sidder ved datamaten og laver aflevering. Pludselig kommer hans gruppemakker Sigurd forbi. Nej, Sigurd Sigurdsen. Sikke tilfælde, at jeg skulle møde dig her i kantinen. Ja, det var sørme tilfældigt, herr Preben R.J. Her i kantinen. Hvad bringer dig hed i dag? Jeg sidder bare og laver vores aflevering. Nå ja, jeg synes nok, der var noget. Jamen, hyg dig med det. Nå ja, og jeg er forresten fortælleren. Følg med i morgen, hvor resten af verden mener, at julen begynder.